Fokus. I skal stå der om 20 sekunder. 15. 7 sekunder. I kan ikke stole på timeren. Den er en guideline. Vent til det står der. Klik. Afbryd. Hold 2. Når der er 25 sekunder tilbage, så løber jeg ud. Begynder at løbe derud nu. Hold 2, I skal stå der om 20 sekunder. Med combat racer markerer dem. 15 sekunder. 10 sekunder. 5 sekunder. Er klar. Klik. Afbryd. Helt cool, gutter. Bare vent til det står der, uanset hvor lang tid der går. Den kan være helt ved siden af den der timer. Hold lidt. Når den står 25, så begynder jeg bare at løbe ud af. 10 sekunder. Begynder at løbe ud nu. I skal være der om 20 sekunder. ...15 sekunder. Altså 47%, gutter. Husk, vi står på 31. 6 sekunder, gutter. Hold øje. Klik. Afbryd. Hold 2. ...25 sekunder. Bare begynd at løbe derud af. I skal stå der om 20. ...5 sekunder. Vær klar. I stopper DPS på 31%. Husk det. 10 sekunder. Er nu klar til at trykke hold øje selv over. Klik. Afbryd. Skal vi ikke stoppe DPS nu? Stop DPS. 31% står vi på. Ej, kunne du ikke rette ud med Joyce? Stop heller nu. Den startede på 27% sidst. Stop DPS nu. Ingen skyder på ham. Godt. I begynder bare at løbe derud lige så stille. I skal være der. Og husk alle sammen at bruge en healthstone efter det her. Ja, vær klar. Lige efter at vi har haft den her Blast Nova, så ryger vi fuldstændig på ham. Så skal vi nå at have ham ind i næste fase og hive op før næste Blast Nova. Vær klar til at klikke. Klik. Godt, afbryd. Start DPS på ham nu. Max DPS, der skal proc strings helt lortet. Hold 2, I ved godt hvor I skal stå. I bevæger bare derudad, for der kommer noget knockback og så videre. Godt. Æd pot og så videre. Der er 20 sekunder til, der skal klikkes, gutter. Kan sagtens nå det. Top dem op, der skal. Ray healers går amok med healing for helvede.
10 sekunder til det skal klikkes nu. Hilans. 5 sekunder. 1 sekund. New Kom så player. for fanden. Klik. Afbryd. Gutter, vi har overlevet den. Nu holder I fandme øje med det støv, så er vi fandme ved at være der. Hold lidt. Når den står på 25, så begynder I bare at løbe derud af. Okay, Sluse, han blev klippet. Fint. Det er ikke der skal klikke nu. Vi giver dig en. Nukto, du tager den for slus næste gang. Jeg skal nok vise dig, hvor det er, hvis du ikke kan huske det næste gang. Næste gruppe kommer. Husk nu, I må ikke stå på platformene før, lige før I skal klikke. Der kan komme støv. Hold øje med det støv. 15 sekunder. Yes, det skal jeg nok. 7 sekunder. 5 sekunder. Og så medie, så I ikke tænker at brænde igennem. Jeg er næsten 100.000 foran i Fred, man. Kom nu. Klik. Afbryd. Hold 2. Og Nukto. Det er den, der står herover af. Yes, du står der nu. Det er nice. Gutter. Hej, Kom godt så i nede. for helvede. Pænt som en flipper. Der er en, der skal tage min nu. Yes. Hvor er det henne? Det er klokken 11, eller hvad det hedder. Nordvest. Det vil sige, det er her. Ja. Kig på minimappet nu. Du har 20 sekunder til, når der hætter. Bare ro. Ja, jeg er der. Easy. Jeg har den. Salvina har den. Stærkt. Rigtig stærkt. Kom nu 9 sekunder. Hold øje med det støv. 8 sekunder, gutter. 5 sekunder. Kig til det står der. Klik. Afbryd. Hold lidt. Gutter, for kom nu. Helt cool. Der er 30 sekunder. Hold lidt, de begynder at løbe derud. I skal stå der. Ingen stiller sig på plateauet. I stiller ved siden af det og er klar til at løbe ind. Hvis nu kommer støvlen i hovedet på jer. 20 New sekunder. player. Brænd nu for helvede igen. 2%. Om noget går der. Han skal ned. Så 1%, kom så. Improve layer fans. 10 sekunder. 10 sekunder. Ro på, gutter. Fokuser nu stadig for helvede. Sådan. Sådan, mand! Det er så godt, mand. Yes! Suverænt! Sådan, flot, Fucking gutter, suverænt, det der, mand. For helvede, hvor er det stærkt, det der, mand. Smuk spil, gutter, man. Hold kæft, hvor er det flot, man. Jeg troede på jer Skulle jeg dø? Suverænt, det der, gutter. Ej, sindssygt. Ved du hvad, jeg har aldrig svedt så meget i mine håndflader før, mand. Det har jeg godt nok Heller ikke her, mand. Det render frem. Jamen, Jamen, er du egentlig